Tag på knappen, og man siger, at vi ikke er gamle nok. Så ravn på den bus, og spørger ham til igen. Og der sidder der, vil du ikke have lov mig ind? Er du ej? Kom her, så bliver han også. Får du ikke? Så går de op med bare for at lade det shoot. Ej! Hun er med på den der, selvom hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved en sjæl, får man snaps på sin filter. Men hun er altid først på udvejk, når man Heidi, jeg tror, det er umuligt for de patter at hoppe mere. Og han låner op til et frygteligt syn. Hendes brun kan være væk, og hun ligner i pige, så han springer ud af døren med et kæmpe. Hun er med på det værste, og hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører i en fjæs, får man snaps på sine fingre. Men hun er ikke fast på noget fræk, når man ringer. Heidi, mig. Kom så, dans med. Ej, hvor er du nederen, men. Kom med. Hvad er det der? Så er det jo ikke sjovt mere.